med en dybhavsrejer på et stort fad og masser af dem. Dybhavsrejer på et stort fad og masser af dem, afsalt og hæv. Velkommen.
på siden af, så jeg blam. Ja, otan alla Maria. Rekin. Hello. Sí que venga a leer. Oh, my dear.
Zahnfisch. Ich glaube, du hast nur einen Fisch. Ich will nochmal.